Location, good fucking try. I don't say a word, I don't wanna fight. By loving you, I'm losing me every night. If you're gonna die, make it worth it. You say you're out with friends, but you're with her tonight. I checked your location, good fucking try. I don't say a word, I don't wanna fight. By loving you, I'm losing me every night. Bundesinnenminister Seehofer hat der EU-Kommission angeboten, weitere Bootsflüchtlinge aufzunehmen. Ein altes Foto in meiner Hand, als wir kaum wussten, wer wir sind. Wir gucken auf die Straße in der Zweifelkiste. Das wird den ganzen Offensiv los. Zajednička sednica kolegijuma ministra odbrane i proširenog kolegijuma načelnika generalštaba Vojske Srbije, kojom je rukovodio ministar odbrane Aleksandar Vulin, održana je na Tari. Pored analize rada u prošlih mjeseci, razmatrana je i bezbednosna situacija na Tari, i bezbednosni izazovi u zemlji i regionu. Zaključeno je da će težište rada biti na daljoj modernizaciji vojske, poboljšanje standarda pripadnika Vojske Srbije. Ovo je spravo Beograd 1. Detalji pre promenada kontrol. Političkim društvim prilikama od polovine prošlog veka. Govore arhitekte Jelica Jovanović i Borislav Bata Stojkov. A na arhivskim snimcima Miljana Blagojević i Milutin Glavički. Autori emisije su Snežana Ristić i Radan Leposavić. Zdanje jazz scene od 16 časa Katarina Kačunković predstavlja Ms. Solis. Zajedničkog imenitelja
Meriți să fiți surprinși. Pentru o viață sănătoasă, respectați mesele principale ale zilei. Aici, București, Radio România Actuală. Peste 50 de personalități. Partida dintre CFR Cluj și Viitorul Constanța va fi arbitrată de Sebastian Colțescu și va fi transmisă în direct la Radio România Actualități. Selecționata Beninului a produs surpriză optimilor de finală ale Cupei Africi pe Națiuni la fotbal, învingând cu 4-1 la loviturile de departajare reprezentativă a Marocului într-o partidă disputată la Cairo. Beninul a încheiat meciul în 10 jucători după eliminarea fundașului Khaled Adenon, care a văzut al doilea cartonaș galben în minutul 97. În sferturile de finală, Beninul va înfrunta puternica selecționata Senegalului, care a dispus la rândul ei cu 1-0 de reprezentativa Ugandei, printr-un gol marcat în prima repriză de Sadio Mane, starului FC Liverpool, ajungând astfel la 3 reușite de la debutul campionatului. Dar și ce aliați de nădejde ai în misiunea pentru controlul sănătății celor dragi? Fii alături de ei! Susține în demersul de a se adresa medicului pentru testarea și monitorizarea trigliceridelor și tu poți salva o viață. Mylan, sănătate mai bună pentru o lume... Gjort att jag tänkt så mycket på vad jag stoppar i mig och att jag rasat i vikt och sedan gått upp igen. Att jag faktiskt skadat min kropp på det sättet flera gånger. Och jag är bevisligen inte ensam. Jag har förstått att de flesta undersökningar visar att så många som 20-30% kommer hieroglyfer. Ja, jag önskar att jag hade svaret. Jag har satt mig själv i mina situationer och såklart har barndomen och kommentarerna påverkat. Men något jag är stolt över är att jag också har tagit mig ur dem själv. Sen hade jag inte klarat det utan hjälp av min familj. Mina föräldrar har aldrig dömt mig och min sambo Linus har varit en stor hjälp sedan han kom in i mitt liv. Jag valde att springa ut och åka flak. Det valet var ganska självklart. Sen när hela min skola skulle ut och fira att skolan var över för gott så satte jag mig på ett tåg till Västerås för att träna med landslaget. Jag gjorde en träning. Jag blev inte uttagen till matchen och jag fick istället springa en mil. Men hvordan det här skriftspråk, är det något vi kan läsa nu om dagen? Ja, det kan vi. Det var jo fuldstændig glemt. Der var ingen, der kunne læse det i 2000 år næsten. Det skriftsproget blev anvendt fra omkring det 2600, hvor det får sin fulde form, og ned til omkring 100 år efter Kristus. Og så blev det faktisk fuldstændig glemt. Der var ingen, der kunne læse det mere. Og det var det så, indtil man begyndte at genopdage området, og finde kilder fra området selv, hvor man jo, som jeg sagde før, ikke har haft noget egentlig. Så det er også en helt basalt et varsel, som Kain og Abel foretager. Og det samme med, når man foretager et offer, man offer et får til en gud, så noget af det første, man gerne vil vide, er, var guden overhovedet til stede? Hørte han overhovedet, hvad jeg spurgte om? Og når du offer et får, så kan du så gøre det på den måde, at du visker dit spørgsmål ind i øret på fåret, så guden ved, hvad det er, han skal svare på. Så det første, man undersøger, når man så har slagtet, der sommer. Der er faktisk en lille sommerleg i vente, hvor du skal gætte. Sangen man har til fælles, det bliver lige efter. Nick og Jay, det er den vej. Hvem du står og skyller de nyindkøbte danske jordbær i håndvasken?
tutto se prendi conosco il Deo. Ma questa è la melodia. Because if you'd made up to change your ego and a alt det bedste fra Roskilde Festival 2019. Mandag på DR3 og DRTV. Alle mulige genrer, fordi i modsætning til noget, der er skrevet på papir, som det ville være den klassiske oplyd, eller på pergament, ja, det var altså biologisk og nedbrydelige materialer, som brændes, men du kan sige, hvis kildeskrifttavler på ler bliver brændt, hvis huset de er i brænder, jamen det er bare så godt for kildeskrifttavlen, så holder det sig endnu bedre, for så er det blevet brændt, det er sådan en lærkåre. Så man siger, hovedmediet, de fleste tekster er skrevet på. Og så smider det også. Sådan der lørdag fra 18 til midnat. Vi dubblar din helg. Gå från allt det här är rockklassiker som kommer hem. Ei se ees mene. Tyhjä oon tiellä. Saatammeko me laulaa Stigille, mies sanon. Mamma lopettaa tiskaamasta. Olipa hyvä idea, sanoo hän. Hän menee alas ja ostaa vihreän toodan, jossa on ruusu, kun se oli Stigin suosikki. Vi kan alle sammen sætte os ind i den. Det har til alle sider været der, at vi vil gerne have den her viden. Og det har været en, som jeg mener, det er noget, som vi kan genfinde, og som har mennesker til alle tider. Og det har været en stærk driver for at udvikle varselstagning.
det her behov for at få erkendelse og viden om, om vigtige elementer i vores liv. Så den, så alt det varseltagning, som man ser her i en af de første kulturer, ja. Det er ikke fordi, at de kommer på en rigtig god idé. Det mener du, det afspejler noget fundamentalt ved det at være menneske? Det mener jeg, ja. Og jeg vil jo sige, det familien eller vennerne med i svømmehallen. Svømmehallerne i Aarhus holder åbent hele sommerferien. Både Lysing Svømmebad, Badeanstalten Spanien, Gellerupbadet og Aarhus Svømmestadion. Spring ud i det. Find åbningstider på vigiverbyenpuls.dk. Dette er Go FM. Og nu tilbage til musikken. Cyrus mother står der på radio ABC, og selvfølgelig, da hun spiller til Tinderbox, rev hun selvfølgelig sin kære mor med på scenen, og Tinderbox gik. Møjbæk, så fandt jeg ud af formiddagsradioen fra vores studietur Sommerland, men inden jeg gør det, så har jeg lidt bedre musik på vej til dig. Lige nu, Christian Gensiske, Niklas Sahl. Eller se al vores gode sommertilbud på Fakta.dk. Fakta. En del af Coop. En viden, der ikke er sådan specielt velfunderet. Og det er en af de kognitive mekanismer, som vi ser meget stærkt anvendt i alle former for varseltagning. Det er der, vi har den allerførste beretning om det. Og det historien i sin grundform der, er, at guderne blev vrede på menneskene, fordi de larmede så meget. Guderne blev forstyrret i deres søvn og alt den her sådan, ballade. Så de besluttede sig på et tidspunkt at sende syndfloden, som druknede alle mennesker. Men der var så én gud, som er smartere end alle de andre, nemlig guden for visdom og magi. Han havde en præst, som det direkte. Så derfor så stillede han sig på den anden side af hans stivhytte uden for muren, og så talte han ind igennem den. Så sagde han til stivhytte, mur, hør her, ikke? Og så lå han faktisk på den anden side og hørte alt det her om, at der ville komme en frygtelig stormflod, og han skulle bygge et skib, og han skulle sende beskeder ud til musklerne, og derfor er det altså ikke muligt at nyse, når du sover. Så hvis du ligger forbi ved siden af din kammerat Pedro eller din kæreste Bettina, og de er så i nyser i soven, så er du stent sikker på, at der er den gode søvn, der er også. Sit down. Hold up, bitch. Sit down. Low, hold up, lean.
Musklerne, og derfor er det altså ikke muligt at nyse, når du sover. Så hvis du ligger forbi ved siden af din kammerat Pedro eller din kæreste Bettina, og de er så altså nyser i søvn, så kan du være stensikker på, at der er dømt 100% på revser. Falla till ro och somna. Drömmandes om morgondagen. Denna gången gick i dagen. Och så är det en del som är sådär speciellt rekommenderad. Att det är en av de någon tur vi kan få som en som fixerar snarast är ett i erfarenheten. Hænger sammen med den første nævn, det er jo, at hjernen den får information, og så skal den danne mening i det. Ja. Og det fungerer ved en forbavsende præcision og sikkerhed. Men man kender det. Så jeg tog med, at det er rart. Og jeg fortalte om, at du fortalte mig også om motion. Og det er, hvis man skulle tog på det, så er det sådan kæmpemæssigt kvadrat. Det har ikke været særlig sødt ud, det tror jeg. Men nu var de heller ikke så erfaren, så læste du, hvad det hedder der. Nogle kloge. Jeg tror, det er